Langkawis indbydende klima og frodige jord gør det helt oplagt at smage på nye spændende frugter og grøntsager, og så samtidig få tanket vitamindepoterne op. Men spørgsmålet er, hvilken form for køkken Langkawi er mest kendt for? Langkawi is an islander, you know that, you know, mostly Langkawi is producing seafood, mostly. And Langkawi actually is one of the island that is not really developed, and you still can see a lot of traditional food is not really exposed yet, you see. And it's not really means that not really recommends to the people outside that, you know, who knows that, oh, Langkawi, you know, Langkawi have anything famous, you see. So Langkawi is actually that famous in seafood from those days until today. Øen er også kendt for de mange eksotiske frugter, og vil man stifte bekendtskab med dem, kan man besøge Mardi Langkawi Agropark, der ligger inde midt på øen i et frodigt grønt område. Når du rejser til Malaysia, så er det oplagt at få fyldt depoterne med super friske vitaminer, og det får man altså fra alle de her eksotiske frugter, som de har overalt hernede, og som koster en bondegård derhjemme. I Mardi Langkawi Agropark får man ikke bare lov til at smage de mange eksotiske frugter, som vi kun kender i begrænset omfang fra de danske supermarkeder. Her smager de dog noget anderledes, fordi de er helt friske. Den er rigtig god. Ja, den smager rigtig godt. Vores guide er fuld af humor. Sammen med børnene skal der tages sjove billeder sammen med frugter, så vi ikke glemmer dem. I Mardi Langkawi Agropark er der også en parkourbane, hvor man i 12 meters højde kan få sit daglige adrenalinkick. Både ved at krydse den højtgående bane, og når man skal ned igen. Parkourbanen er meget udfordrende, og kan få selv de sikreste ben til at bævre i højderne. Sikkerheden er i top, og der er hele tiden guider, der instruerer en i at gennemføre de forskellige baner. Det gør også, at Mie, der kun er 7 år, kommer hele vejen rundt uden problemer. Alt udstyret udleveres på stedet, og man får en god og grundig instruktion, inden man klatrer op i trætoppene. For at prøve det traditionelle køkken på Langkawi, kan det anbefales at spise en aften på restaurant Kantang, der serverer øens mest traditionelle retter. Alt foregår lokalt, så vi starter med at stille skoene ved indgangen. Og efter vi har sat os til bords, skal højre hånd vaskes grundigt, for det er den, vi skal spise med. Herefter serveres flere traditionelle og yderst velsmagende retter i en vidunderligt dekoreret restaurant, hvor man ikke er i tvivl om, at man er i Østen. Jeg kan heller ikke lade være med at beundre deres utrolig elegante måde at servere på. Det hele foregår med nærmest magiske bevægelser og gør hele oplevelsen ganske uforglemmelig.